3, og der bor en lille nissemand på loftets mørke rum for mænd. Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum for mænd. Han stamper rundt, han spiser grød, for det er sådan. Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum for mænd. Hvor er I så ej? Altid. Vi tager lige en gang Jens i morgen og Markeds dag. Rejser lige op. Den siger 1, 2, 3. Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du dig med på sjov. Så vil du dig med. Jens! I husker jer, der gik sådan stå. 1, 2, 3. Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du dig med på sjov. Så vil du dig med. Jens! Og den siger, Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da være med på sjov. Så vil du da være med. Jens! Prøv lige. 1, 2, 3. Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da med på sjov. Så vil du da med. Jens! Og så vil du da være med. Det bliver til lidt sønderjysk, lidt sagt til. Så vil du da med. 1, 2, 3. Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da med på sjov. Så vil du da med. Jens! Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da med på sjov. Så vil du da med. Jens! Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da med på sjov. Så vil du da med. Jens! Jens i morgen er det Markeds dag, så vil du da med på sjov. Så vil du da med. Yes! Sejt, nu må I gerne sætte det ned. Godt, nu skal I høre.